kære eller jer, tillykke med de 40 år. Et skarpt hjørne, men der kommer både endnu flere og endnu skarpere hjørne. Så skål og tillykke. Lindhardt og Ringhof blev grundlagt i september 1971, blot 3 dage før grundlæggelsen af Christiania. Fællesnævneren var Small is Beautiful, det lille alternativ mod det store etablerede. Det galt både ude i samfundet og i forlagsverdenen. I dag, 40 år senere, der er Lindhardt og Ringhof ikke bare et voksenforlag. Det er også navnet på det forlagshus, som dækker over Danmarks største børnebogsforlag Carlsen og Danmarks største undervisningsforlag Alinea. Det skal være en god oplevelse for forfatterne at udgive deres bøger hos os. Og det skal hver dag være spændende og inspirerende for medarbejderne at komme på arbejde. Det er sådan et forlagshus, vi arbejder på. Det er det, vi vil. Nu vil jeg ikke sige mere. Jeg vil bare gerne se Otto komme lidt tættere på. Og måske Hanne Ringhof, så holder til lykke. Tillykke, og jeg håber, at vi får en fantastisk fest nu her. Jeg glæder mig rigtig meget til at samarbejde med alle de nye og alle de gamle ansigter. Så herfra, tillykke, skål! Jeg er vild med Lindhardt og Ringhof. Det er mit forlag. Lindhardt og Ringhof. Når de ringer på mange andre forlag, det gør de altså. Så sig til dem i dag. Og hvad svarer Joel? Hun svarer. Der er jeg altså over på Lindhardt og Ringhof, fordi der er hyggeligt. Tillykke til Lindhardt og Ringhof. 40 år, det er helt fantastisk her. Kære Lindhardt og Ringhof, hjertelig tillykke med de 40 år. Når jeg engang om 100 år bliver 40 år, så vil jeg være lige så ung som jeg. Lige så begavet og lige så original. Stort tillykke. Jamen, så vil jeg til Lindhardt og Ringhof hjertelig tillykke. Det er dejligt, at I er blevet 40 år, og jeg er glad for at være med i rigtig mange år. Jeg begyndte her i 1988 under Otto B. Lindhardt og fortsætter nu under Lars. Og jeg regner med at være her også i 2013, hvor jeg så har 25 års jubilæum på Lindhardt og Ringhof. Så rigtig hjertelig tillykke med dagen.